I know. Come on. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. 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 Thank you.
Quiero. Esa. No, no, no. Ya lo hice. Ya. Ya. Ya, ya. Sky. There you go. Sky. Sa. Sa. Yeah. Sa. No, it's not a wimp. What are you talking about? Let's put me up, Bella. Let's put me up. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. So much. Mesa.
Luna.
Everything okay? Oh dear. Oh dear. Oh dear. Ah, sir. Thank you.
Ain't nobody but you on, though. Weird heading. Take my little hold. Don't headbutt me.
here. Yeah. Shiro, Luna. Shiro. Okay. Kommer der fire nye? Fire nye? Jamen da. Og én ting, der lykkes. Ja, det er altså noget. Jeg skulle have min nabo, eller købe fra min nabo, og så fandt de ud af, at der var for mange haner. Ja. Så. Ja, ja. Nu fandt jeg nogle ude i Viby. Jeg skal lige så væk så langt. Ja. Skal jeg lige komme et stykke til nogen? Ja. Nu har jeg... Der var jo ikke mere tilbage, så derfor skulle jeg jo ikke give. No. Jeg havde blot sagde lige til med dem. Ja, ja. Så jeg skulle dem, så kan de få i eftermiddag. Ja, ja. Så jeg lige tænkte bare, at de kommer ind her. Ja. Hvad skete der ikke? Yeah. Hvad siger du? Hvad? Ja.